Thank you.
So Leute, er kommt auf zu den. Wir kommen vor, vorne, Dolphin. Hey, der Kasten!
Back to five.
Hej Peter. Ja, det kan jeg se. Hvad så du? Ja, vi fører 2-0, så vi scorede efter 1 minut, så det kan jeg ikke klages over det. Ja, det ved jeg ikke. Jeg koncentrerer mig om at filme. Jamen, vi scorer på første angreb. Ja, det har vi. Jeg ved ikke. Der så jeg ikke tiden. 5-10 minutter eller sådan noget. Så, ja. Ja, det er okay, du. Nede i boksen, mener du? Ja, okay. Ja, okay. Ja. Ja, men ja, det må du gerne. Men altså, det ser ud som om, den er i hus, altså det er stille og roligt.
Jeg står jo heroppe på tårnet, så det er ikke bare lige at kravle op og ned her. Nej, men alle ser glade og rolige. Det gør vi, okay du. Nej. Come on.
Thank you.
Bare kig på den, Mostrup! Kom igen, kom igen!
Come on.
Ja,
præstation. Og følg op. Stop, Kjell. Kom bare fremad. Come on.
Det er vildt værd!
Come on!
Come on.
Thank you.
Kom igen, videre! Kom så!
Das heißt er? Ja, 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 ja,
Kigger, mand!
Kom med, Ulrik! Eline! Skal presse på, gutter! Kom! Morten, hvad er det her over på den her? Der er bare noget deroppe.
Yeah!